Vi er ved at lave show til Roskilde. Det var ikke bullshit. Og vi er lige blevet færdige med det. Og vi har taget det 2 gange nu, og det er faktisk ved at begynde at sidde. Og det er nice. Vi skal leve det 5-6 gange mere, og så er vi ellers klar til at optræde foran 20.000. Faktisk i dag var den første træning, vi har haft, vi har sådan en halv time, hvor alle sammen var her. I dag, det er onsdag, og vi tager afsted til Roskilde på lørdag. Og vi er lige blevet færdige med det. Men lige meget om vi er lige blevet færdige med det, så bliver det the shit. No doubt. Vi kommer til at se alle trademarks, alle familier Lucas Style. Så glæder jeg mig. Okay, så situationen lige nu er, at vi står herude, nyder vejret, samtidig prøver at få Amin til at lære et stunt, som vi skal bruge op på scenen foran de 17.000 mennesker. Han skal lære salto, og han kan det ikke engang endnu. Han lander faktisk på hovedet ind til træning, så jeg håber, at det gør det til fucking showet. Og så samtidig så ser vi, hvor dygtige de her børn er ude i gymnastikeren. Prøv lige tjek hende op, Ui. Bam, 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 bam. Hvordan var det at lande på hovedet lige før? Det gjorde fucking ondt, mand. Er du sindssygt? Tror du gør det op på scenen? Nej. Jeg har lige gjort det clean her. Må jeg se? I fuck with nothing but gangsters, nothing but hustler niggas. Sound off, sound off. I fuck with nothing but my clique, nothing but hot shit. Follow me, sound off, sound off. I fuck with nothing but gangsters, nothing but hustler niggas. Sound off, sound off. I put my money on my clique, hot shit coming out of the barrel of my fist. I got a raw flow, and I stay hungry more so. Guess that's why I'm the torso. I pour sweat when I perform shows. What I record goes down as the best, but the best won't let that torch go. Y'all can keep it, they got flashlights now.